Jeg hedder Nugakke, jeg er 14 år, og jeg kommer fra et budget, som har 5.000 indbyggere. Jeg går i 10. klasse i Eduard Brøndlund. Og når du ikke går i skole, hvad laver du så? Jeg plejer at spille volleyball om aftenen, og jeg kan godt lide at være sammen med mine venner og se film, og så gå ud og lege i sne. Hvad for nogle film kan I godt lide at se? Vi kan lide at se gyserfilm og sådan romantikfilm. Går I sådan i biografen sammen? Ikke så tit, fordi det er en lille by, og der er ikke så mange film, der er i biffen. Hvad med volleyball? Fortæl lidt om det. Vi plejer at spille volleyball 3 gange om ugen, og nu bliver det 4 gange om ugen. Hvor mange år har du spillet volleyball? Jeg har spillet volleyball i 4 år eller 3 år, men jeg har blevet bedre de sidste 2 år. Hvad hedder din klub, du spiller for? Det hedder 61. Og der er sådan jeg spiller i U21-hold og voksenhold, og jeg er også med i landshold. Er det et landshold for unge eller for voksne? For unge, tror jeg. Voksne. Ja. Hvor gamle er de, dem der er på landsholdet? Der er sådan 2 voksne, og så er resten lidt sådan teenager. Okay. Så Er der nogen? mest af den er så 19 og ned, og så er der nogen måske 30 år. Okay. Kan du godt lide at spille volleyball? Ja. Vil du gerne blive bedre? Ja, jeg vil gerne blive bedre. Jeg vil gerne træne mere og lære mere. Okay, nu skal du på efterskole. Så skal du flytte til en anden by. Hvordan tror du, det bliver? Jeg tror, det bliver hårdt, men jeg vil gerne flytte eller sådan møde nogle andre mennesker. Selvom det bliver svært, så vil du gerne